Hvad der gør det ikke til? Hov, ja, det kan du holde der, værsgo. Hov, Johnny, og nu skal I se, nu kommer der nemlig. Nu skal vi se, hvor gode børnene de er til farver. Og de voksne selvfølgelig. Kan I se, hvad farve det her er? Den er gul og lyserød. Gul og lyserød. Hvis du lige tager din trylledav og siger også den anden. Også den der. Ikke rigtigt. Ej, det er bare for sjovt. Så den der. Og den der. Og den der. Og siger den. Så skal I bare se mine damer her. Den der. Gul og lyserød. Hør mig det. Hvordan? Er det svært, Bumbum? Ja. Jamen, du ser altså ikke ud som om. Vil du ikke hellere noget andet, så? Jeg er ikke så god til at trylle, Tutu. Hvad vil du så? Jeg vil hellere spille musik. Vil du spille musik? Ja. Ja, så spil du musik, da.